Nå, hvad siger du til, at vi har fået billetter til ham her? Hvad? Er det okay? Hvorfor filmer I det? Hvad siger du så til, at vi har fået dine bedste billetter? Mener du det? Ja, og de er frygtelig dyre, men vi har fået dem. Og din mor, han krammer så, når det kommer ikke.